Så smukke mennesker, nu vil jeg drikke en helvede stærk kaffe, og så får jeg ild ud af bagdelen. De kreative idéer får lov til at slippe løs. Vi tager på arbejde, giver den gas sammen med ungerne, og så skal jeg filme til New Visions. Og det bliver altså lidt crazy, tror jeg. Så det skal nok blive sjovt. Lad os lige få drukket en god kop kaffe. Så klarede jeg selvfølgelig også lige at få spildt den her stærke kaffe på min trøje. I kender godt dem der, man ikke kan tage med på fin restaurant, ikke? For satan. Hvad hedder det? Jeg skal ind og have købt noget klam nu. Jeg er så glad for et eller andet sted, at mine unger også er gode til at minde mig om det her med, at selvom man arbejder hårdt, og selvom man har pisse travlt, og man gerne vil nå nogle ting, så gælder det med også at have det sjovt og lave nogle skægge ting undervejs. Og det synes jeg, at mine elever er rigtig gode til at minde mig om. Så vi skal lige ind i Føtex og have købt nogle rigtig klamme ting til den video, vi laver i dag. Så det bliver skægt at se, hvad vi kan finde. Jeg har altid så mange halvløse, halvskøre idéer eller ting, jeg gerne vil have ud i virkeligheden. Mennesker, jeg gerne vil hjælpe. Jeg hopper altid rundt i alt muligt. Så vil jeg støtte Red Barnet. Så ser jeg lige ham herhen i Føtex, ham fra Hus Forbi, der sidder og sælger aviser. Så vil jeg hjælpe dem. Så vil jeg ud og hjælpe folkeskoleeleverne. Det er tosset et eller andet sted. Det bliver altid så ukonkret. Så det her, det er også sådan en rejse for mig selv et eller andet sted om hvordan jeg kan gøre det der. Det er faktisk en rejse for mig selv, jeg tager sammen med jer også, ikke? I forhold til det med... Oh, fuck! I forhold til, hvordan vi kan gå fra drøm til virkelighed. Det er ikke nemt. Jeg er kommet i skole nu, og jeg står sammen med Maja, hej, som bare er mega nysgerrig. Hun bliver ved med at spørge, hvad skal der ske? Hvad laver du? Hvad er det, der foregår? Men jeg har jo sat jer til, fordi vejret er fantastisk at spille lidt rundbold nu. Ja. Det synes jeg, I fortjener. Ja. Fordi på mandag, der skal vi jo trække fag. Ja, Kim, det synes jeg bare, det skal du ikke snakke om. Det skal vi ikke snakke om. Okay, det snakker vi ikke om. Snakker vi ikke om før på mandag. Men til gengæld, så kan jeg fortælle jer, at Maja, hun får 12 i at være sig selv, i at give kram, i at være fucking sød. Og det synes jeg er 12-tal, der er meget mere værd end alle de andre. Tak, Kim. Det synes jeg, det er som en god idé. Ja. Ikke? Ja. Så vi er i gang med at sætte op nu. Prøv at se de smukke unge mennesker derovre. De sidder klar. Det er så dejligt. Katrine er klar derovre. Og de minder mig så dejligt om. De minder mig så dejligt om, at man også skal huske at have det griner, sjovt og skørt og sådan noget. Og det er smukt. Og Daniela, som sidder lige der, kan I se hende? Det var faktisk hende, der sagde, Kim, nu tager du lige sammen. Nu filmer vi. Det er fredag, så det er bare nu. Og så måtte jeg jo bare i gang. Så crazy, so here we go. Det er bare fordi, jeg kom lige til at tænke på, hvor fucking optur egentlig er, det er, at vi laver sådan noget her. Okay? Okay. Jamen det er også fordi, ja, jeg stod sådan og tænkte på det der med, hvad er meningen med det overhovedet, at vi laver sådan noget pjat, ikke? Men det giver mig faktisk sindssygt meget livsglæde. Ja, jeg bliver mega happy af det. Ja. Jamen det gør jeg. Prøv lige at tænke et eller andet sted, at I gider at være sammen med jeres gamle tysklærer. Hvad? Og så at lave sådan noget her. Så måske lige, vi stopper med det her mus. Men er det ikke fedt et eller andet sted, Daniela? Det har jeg fandme optur over. Jeg har også fedt optur op over det. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er mega fedt. Jeg synes, det er griner, at vi kan lave alle mulige ting. Ja. Fordi det er jo ikke, fordi vi hygger os jo også i timerne. Der har vi jo bare et andet mål, jo. Ja. Ikke? Er det ikke sjovt, hvordan vi kan sidde om vinteren og bare sten helt vildt, og vi er inden for alt muligt. Og så om sommeren, så er det så fantastisk. Jeg er kampsveder lige nu, men jeg vil godt lige prøve at vise jer den her grund, vi er på. Prøv lige at tjekke det her. Prøv lige at tjekke derom. Prøv lige at se alt det her. God damn, det er beautiful. Prøv lige at tjekke det. Her har vi lige løbet og spillet volleyball, hygget os. Life is good. Alt er beautiful. Er det ikke sindssygt? Så er det så smukt, altså. Skal vi lige prøve at sige hej til ham? Here it is, a groove slightly transformed. Just a bit of a break from the norm. Just a little something. Hold da op, smukke mennesker. Sikke en tosset dag, det endte med at blive. Kender I de der sommerdage, der bare føles sådan helt magiske? Hvor at man er sammen med masser af mennesker, man er udenfor hele dagen. I har sikkert oplevet det, når I er på ferie, eller nogle af de der mega gode sommerdage derhjemme, hvor man bare
enjoy a life, og alt bliver så careless på en eller anden måde, ikke? Man nyder det bare, man er bare til stede. Jeg vil fortælle jer her på kanalen, der skal jeg nok fortælle jer en historie om, hvordan tingene så ud for 5-7 år siden. Fordi der var de very different, I can tell you that. Der så livet anderledes ud, lad os bare sige det sådan. Kan I have det fantastisk smukt. Pas på jer selv derude, og så ses vi lige pludselig. The storm is here together.